Og Mirror Park, det her sted er simpelthen en perle midt i Los Santos. Smukke palmer, hyggelige små gader og en ro, du ikke finder andre steder i byen. Her hænger de lokale ud, cruiser rundt i deres klassiske biler, eller bare nyder udsigten over søen. Uanset om du er til afslapning eller ballade, så har Mirror Park det helt rigtige vibe. Næste gang du cruiser igennem byen, gør dig selv en tjeneste at tage smut forbi, blik fortryde det. Det byder jeg i dag det første afsnit af Nabo News. Michael Møller, Werner Ekelin, Nabo News. Goddag, Fie. Dag Møller. Jeg hører, du bor heroppe i Mirror Park. Det er korrekt? Det gør jeg i hvert fald. Jeg bor lige herinde. Hvordan synes du, det er at bo her i Mirror Park? Altså, der har jo været ret meget tumult heroppe, siden jeg flyttede herop, kan man godt sige. Det har været lidt blandet. Altså, det kan blive et dejligt hyggeligt sted, hvis man har de rigtige omstændigheder. Ja, altså jeg kender et par stykker. Mig og min kæreste, vi havde overvejet at flytte op, fordi det er så dejligt et område, der er meget stille og roligt. Jeg synes, Mirror Park det er et dejligt fristed at komme. Nu er vi her på Søhuset. Et dejligt samlingspunkt, hvor man kan få noget rigtig god mad. Altså, jeg kan snakke for mig selv. Jeg synes, det er et ganske fint sted at arbejde. Der sker faktisk ikke det vildt store, synes jeg, heroppe. Altså, en gang imellem er det lidt skyderier, men... Så det er meget roligt miljø heroppe, og vi elsker at være heroppe, og kunderne de er glade, når de kommer. Altså, det er hyggeligt, og med søen derude, og ja, jeg er sgu egentlig meget hyggeligt miljø at være i. Jeg er ikke lige den del, vi kommer med allermest i. Vi for det meste, vi har med Sandy Rains at gøre. De mennesker, der kommer op på town deroppe, som faktisk ikke kan super meget til den her sted. Men det virker som fint sted. Det er dejligt sted. Fuldstændig færdigt. Rigtig meget bandekriminel. Ting, der ser også omkring. Og det bliver ikke respekteret, at det er en miljøzone. Det er rigtigt nok. Altså, vi har hørt, at der er mange mennesker, som er glade for at bo her, men der kommer MC i området og kriminelle husholdere og alt det der. Hvad synes du om det? Det er jeg ikke så fan af. Nej, det kan også godt forstå. Det kunne godt gøre det lidt utrygt. Men ellers, vi er nogle rigtig gode naboer heroppe jo. Ja, det er rigtig godt. Det er jeg jo til gengæld glad for. Ja. Altså, hvis man ikke lige bor hernede på hjørnet, lige hernede, så er der jo faktisk meget roligt derinde i Mirror Park. Ja. Men der er jo en vis personlighed, som tiltrækker en del opmærksomhed hernede. Men ellers så er der jo ret pænt her i Mirror Park, og folk er stille og rolige, og kriminaliteten er ret lav på de andre gader i hvert fald. Ja, altså det vil jeg sige. Nu har jeg gået et par ture heroppe med min fyr her, med vores ro. Og det virker sgu så meget stille og roligt kvarter, der sker ikke så meget heroppe. Ja, altså det vil jeg sige. Altså, folk de plejer at køre sådan rimelig fornuftigt deroppe. Ikke for meget fart og sådan noget der, men nogle gange så går det også lidt for hurtigt, så det er selvfølgelig lidt minus. Nej, altså der er virkelig mange, der snakker hernede på caféen, men det er jo modsat. Det giver jo bare et godt byliv heroppe samtidig. Ja, lige præcis. Ja. Jeg synes ikke, der har været nogen motorcykler eller noget. Nej, altså vi hører det kun, hvis de parkerer herude foran, men vores kunder, de larmer ikke. Altså, det går de ikke efter. Vi hører ikke, hvis der sker noget op på den anden side af søen. Vi bliver ikke generet af det herinde i midten. Det er mig ikke så tit heroppe, så det skal jeg ikke kunne sige. Altså, der var en gang, hvor jeg var ude og gå en tur heroppe, ikke? Og så, ud af ingenting, så tog jeg faktisk en kat. Ikke også? Og jeg har nu faktisk en kat, fordi jeg havde engang en kæreste, der hed Tule. Eller jeg er stadig kæreste, rigtig. Jeg er lidt slået op, jo ikke? Og så, Tule og jeg, vi har jo altid været rigtig gode sammen, og hyggede os altid. Aldrig var problemer. Og så fandt vi den der kat deroppe, og problemet den kat, det er bare, den har ikke nogen tænder. Altså, bortset fra det der med rockerne og sådan noget, hvad synes du om altså med miljøzonen og fortog og menneskerne, der er heroppe? Ja, også det. Men det er jo også en smagssag for mange mennesker jo. Men problemet er jo egentlig med de der miljøzone-skilte der. Det er jo euro-godkendelser. Det er jo ikke noget at gøre med andet end godkendelse af køretøjer. Og hvordan vi skal håndhæve det, det har vi ikke rigtig nogen mulighed for, fordi det er jo både benzin, diesel og elbiler, der må køre heroppe. Okay, rigtig så bare fint. også lastbiler, hvis de er godkendt til det. Ja, selvfølgelig. 110%, og det vil jeg altid gøre. Jamen, det kan blandt andet være, at det er en miljøzone, og at de her benzinstræser, der lige kommer blæsende forbi. Ja. Og den bedste af dem dernede i Købe Søhus, der leverer god mad med en flot baggrund. Så synes vi, at der mangler noget skiltning sådan ved indgangene til byen. Ja, det også. Nogle tydelige skiltning indgangen i byen. Altså, jeg kører jo sådan set i elbiler. Ja.
Jeg vil mene, der godt kunne komme en ladestander eller et par stykker heroppe i hvert fald. Så jeg synes, det er rimelig irriterende, at jeg skal køre langt væk for at lade min bil op. Som du måske har lagt mærke til, vi kom i kæmpe truck. Den kører på diesel, og vi er pisselig glade med miljøet. Fuck miljøet! Fuck miljøet! Runners! Så vi er nødt til at tygge maden på den. Og det er selvfølgelig mig, der har taget det opgave der, fordi Tule hun er skrevet. Så jeg har katten alene nu. Han hedder Mikkel. Han er 17 år gammel. Lidt gammel kat, men han er godt og god. Så der sker det hver morgen og aften middag selvfølgelig også. Så tør jeg kattemad i munden der, og så laver han... Og så, tykker jeg det på katten, og så putter jeg ned i skål til den, så det kan sluge det med en munden fuld. Altså, føler du, der er larm fra naboerne? At det er ikke slemt. Det er en gang imellem. Nej. Ikke noget, der er mere voldsomt end alle mulige andre steder. Så nej, det vil jeg ikke med. Man kan selvfølgelig altid ringe efter politiet, og så skal vi nok komme og kigge på sagerne. Og så hvis der er behov for at lave yderligere end at patruljere lidt oftere, så må man begynde at kigge ind i det. Men som det er lige nu, så er det ikke omstændighederne. Her hvor vi er ude at spise, hvor der blev spillet en helvedes masse heavy metal, er det slet ikke til at holde ud. Men ellers så plejer der at være stille og roligt heroppe. God energi og gode vibes hele vejen rundt. Jeg lægger ikke mærke til den larm der, som nogen det måske gør. Det gør jeg ikke, men altså en gang imellem, der er der vel lidt larm fra naboerne, men altså det er jo også for det meste weekenderne. Altså det giver da selvfølgelig noget uro jo, hvis man som også står og kunne overveje at købe et hus heroppe, ja. Ja, lige præcis. Så det er jo selvfølgelig noget, der skal med en eventuel overvejelse. Så det er ikke forstyrret også som sådan. Altså, vi har godt nok set, der har været noget forstyr over på den anden side, så jeg ved ikke lige, om det hvilket hus det har været ved, men det er ikke noget, vi kan høre herover. Så der må være noget lydisolerende et eller andet sted rundt omkring, som tager noget af lyden. Okay. Det rammer ikke herover til Kæftsøhus. Hvad synes I omkring alle de der rockere, der kører rundt på motorcykler og larmer? Hvad synes I om dem? Dem fucking had. Jeg kan ikke... De kørte ikke hurtigt nok. De brød lovgivningen, vi har sat op i Sandy. De følger slet ikke lovgivningen, det som vores Sandy Arena, de gør. De kørte pisse langsomt. De kørte i formation, det er totalt ulovligt op os. Ja. De generelt bare skide på vores fucking territorie. Altså, der er ikke det tvivl op ad vej det heroppe. Vi kan godt komme på en kærlig hånd. Jeg har faktisk lige været nede med i mit hus i dag, og i går også. Vi kan gerne omrokere. Vi har lige fået installeret gulvvarme i hele huset, inklusive også på lokummet, så det er vildt lækkert om morgenen der, så kan man lige mærke, at der er varme i gulvet, ikke? Når huset kun er 18 grader varmt der, så kan man lige mærke, når man går ud, det er bare fødder, det er lidt vildt lækkert. De der forbuderen, rockeren, og wateren, vi kan ramme dem ikke lige. De render rundt med en lædervest og tror, det ikke var en gulerødder. Kører pisse langsomt på motorcyklerne. Ja. Ødelægger vores land. Vælter vores hegn. Og jeg er simpelthen så sur, jeg kan simpelthen ikke snakke mere. Et eller andet til at tale på. Og det var alt her fra Mirror Park, et af de mest stemningsfulde steder i hele Los Santos. Uanset om du kommer fra roen, fællesskab eller bare for at tage en pause fra byens kaos, så har Mirror Park noget for alle. Næste gang du er i nærheden, træk vejret dybt, nyd udsigten og mærk stemningen. Tak fordi du lytter med. Vi ses næste gang et sted ude i Los Santos. Michael Møller, Werner Ekelin, Nabo News.